det her er en Hukai, og det her det er så alle dem jeg har. Se. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Af de her 2. Det her, det er chefen, og ham her, han er krigschefen. Han bestemmer noget af, hvad de gør i krigen og sådan noget. Men ham her, han er også chef i krigen. Og det her, ham her, han springer bomber i luften med den her fakkel. Og så har han landet hjernet her. Og ham ham her, han så, da det var, han kom op, da det var sådan nærmest, kom, der så han sådan her ud. Sådan her.